dansk oprindelse, indvandrere og efterkommere til indvandrere. Ikke? Og så kan vi jo i stedet for hen at sige, jamen nu ser vi på, om de er blevet frihedsberøvet, ikke? Om de har fået en betinget straf eller en ubetinget straf, så får man så lidt mere info. Ikke? Og så kan man også gå herhen. Så kan man ligesom udvælge de tal, man har behov for, alt efter hvad det er for en sammenhæng, man ønsker at undersøge. Ikke? I skal som sagt overhovedet bruge alle de her data. I skal udvælge jer noget, som I har lyst til at undersøge, som underbygger den vinkel, I har valgt i samfundsfag. Her der er så, fordi en anden ting, det er de her tiltaler. Jamen, der er jo alt muligt. Der er jo både straffe, sædelighed og voldsforbrydelser og ejendomsforbrydelser. Hvis nu man kigger på bandekriminalitet, så ved jeg ikke, om ejendomsforbrydelser nødvendigvis er det, man vil undersøge. Eller nu kommer der mere her, der kommer også noget med færdselsloven, ikke? Og særloven. Så der er altså forskellige typer af straffe, man kan få, ikke? Det må I selv lige gå ud med, ikke? Og så kan man også, hvis man har lyst til at på noget tidspunkt at lave noget goodness og fedt, det ved jeg ikke, om I har, men der er også her man kan selvfølgelig få en optælling af, hvad er folketallet, hvor mange er der, sådan så man kan sammenligne det, hvor mange der er fordelingen af straffet, ikke? Så man gerne vil se på befolkningsgrupperne, og så se på fordelingen af mænd for eksempel, og så se på fordelingen af straffede mænd, og så se, er der overensstemmelse der. Er man lige kriminel, alt efter hvilken aldersgruppe man er i, det er man nok formentlig ikke. Det vil nok vise sig, at man er mere kriminel, når man er... Ja, der er nok et eller andet her, ikke? Formentlig. Der er nok ikke så mange, der er så kriminelle hernede. Ja, så der vil nok være nogle flere befolkningstallet vil være meget større procentmæssigt end straffetallet procentmæssigt. Det kunne man godt gøre, hvis man ud i noget af det der goodness og fedt. Og det ved jeg ikke, det kommer lidt an på, hvad det er for en vinkel. Jeg har ikke læst jeres samfundsfaglige tekster, men det kan man måske lige starte med at kigge banen op. Der er selvfølgelig altid to måder, man kan lave det her key anden test på. Man kan lave goodness og fedt, og man kan lave uafhængighedstest. Opgaven lægger egentlig mest op til, at man laver noget uafhængighedstest, men man kan også godt lave goodness og fedt. Så der er altså to testtyper, når vi har key i anden. Så har vi goodness og fedt, og vi har uafhængighed. Og I kan være, at det burde slutte om, at de uafhængighed er så til det. Jeg tror kun, at det er uafhængigheder, I skal stå til ansvar for i samfundsfag. Det skal I også kende til goodness og fedt. Og det kan vi lige så starte med først, når vi har hjælp. Der kan vi se på, om den fordeling, vi har kriminelle på befolkningsgrupperne, svarer til befolkningsfordelingen generelt. Ikke? Hvad sagde I? Svarer fordelingen af kriminelle og man kan også selv slå de her intervaller, aldersintervaller sammen, ikke? Så er det sådan lidt. Stop med kriminelle i befolkningen. Eller i aldersgrupperne. Bare folksfordeling, til den almindelige fordeling. Der kunne man altså se, at hvis man får en meget lav p-værdi ved sådan en test der, ikke? Så vil det jo vise, at nej, det gør det ikke. Det vil nok være det, vi forvente, hvis det bare sådan lige ud bare et slag på tasken. Ikke? Men her der vil vi altså se på, at her det kunne være, at vi
sammen, altså bare lægge alle tallene sammen og så sige, sådan er hele befolkningen fordelt. Og så kunne vi gå op og så sammenligne med antal sigtede. Nu har vi så godt nok ikke sådan antal straffede, men så kunne vi gå op og se på antal sigtede, og så kunne vi så se på inden for de der befolkningsintervaller. Og I kan se, at de intervaller over 79 år, de er slet ikke med. Der er sikkert slet ikke nogen, der er sigtet der. Der står bare 0, 0, 0 der. Så kunne vi tage den der fordeling, ikke? Det vil sige, at vi lagde dem alle sammen sammen, og så sagde vi, hvor mange procent er der der, og hvor mange procent er der i hver gruppe. Og så sammenlignede vi med, hvor mange procent der var i hver gruppe for folketallet. Det vil være det, vi kalder for en goodness of fit. Ligesom når I har lavet det med partierne og valgfordelingen. Det er også det. Der har man I har løst nogle opgaver, vi ser på, jamen ved sidste folketingsvalg, der fordeler stemmerne sig sådan her. Vi har lavet en spørgeskemaundersøgelse, der fordeler stemmerne sig sådan her. Når vi sammenligner de to ting, så laver vi en goodness of fit. Altså så i det der også, der vil man sammenligne de her folketal, som vi er ude på her, det vil man sammenligne med antal sigtede. Så der var begge 2%. Ja. Det er jo bare den præst. Okay, husk, det er faktisk det første, som vi beder om typisk i opgaver, det er at beregne fordelingen, ikke? Så man vil nok gøre det i kommatal, ikke? Men, så det er det der goodness of fit, men det er ikke det, jeg synes, I skal starte. Det kan I godt lave sådan noget ekstra, men man forventer, at I laver en eller anden uafhængighedstest. Ja. Så det er hvor mange med, der er fra 15-19 år ud af alle med dansk oprindelse, som vi kigger på? Ja, den her. Ja. Altså nej, altså hvis du ser på, hvis du vælger at se på, ser på mænd, så skal du lægge. Ja, og du kan se på mænd i intervaller fra, jeg skal se på alle intervallerne, men lad os bare se på et interval, ikke? Så siger vi mændene, det er jo dem plus dem plus dem. Det er Danmarks mænd. Og så kan vi så se på, jamen, hvor mange antal sigter, så skal vi så sammenligne det med antal sigtede. Og der kan I nok se, at vi er nødt til at slå nogle af intervallerne sammen, for at få det til at passe. Så skal vi sammenligne med den plus den procentsats. Så der er lige lidt omregning, der skal laves. Når man skal regne det andet om til procent, så man så tager ud af hele befolkningen. Ja. Nej, det er jo hele mandlige befolkning, der er ser på det. Ja. Men den hele mandlige befolkning, det vil man jo få ved at sige, den sum plus den sum plus den sum. Så vil man hele tiden sige, tallet det med den samlede sum, så har man fordelingen. Og I kan nok se, at der er også lidt arbejde med at få de der svære til at passe. Men der kan man jo bare slå dem sammen, man kan bare vælge, man kan også lave dem lidt større, man kan lave det fuldstændig som man vil, faktisk. Og det er også det, man kan lave det fuldstændig som man vil, og man kun vil sammenligne mænd med dansk oprindelse, eller man også vil tage indvandrere og efterkommere med, eller vi vil tage en af gangen, og så se, hvad giver det egentlig? Er det forskelligt fra, hvordan for danske mænd, for indvandrere eller efterkommere indvandrere? Jeg ved jo heller ikke, hvordan de definerer efterkommere. Fordi det er nok de fleste af os efterkommere. Ikke også? Det må jo være den kommune, der er deres statsår. Det har jo ikke andet i spørgsmål. Altså indvandrere, det er jo nemt nok, for det skal man jo, der er man jo ikke født her i landet. Jeg tænker, at efterkommer ikke, der er født i landet, men er en indvandrer. Det er men hvornår skal man være indvandret, ikke? Er det så en generation? Første generation må det være, eller jeg ved det ikke. Jeg aner ikke, hvordan det er. Det må man jo undersøge. Det står sikkert. Nå, det var goodness of fit. Det var altså ikke det, som er jeres primære fokus. Jeres primære fokus, det er uafhængighed. Og der kan I jo nok se, at når I skal lave uafhængighedstest, så vil man nok typisk vælge at fokusere på en bestemt aldersgruppe. Så vi skal kigge på alle intervallerne. Der vil man nok sige, at nu kigger vi på unge mænd, eller unge kvinder, eller bare unge. Men i hvert fald nok sige, og så må man selv definere, hvad man siger, det kan måske være over en kriminel lavalder, ikke? Fra 15 til 25 eller et eller andet. Men det kan være meget klassisk, at vi siger, at vi er unge fra 15 til 25, det er de tre intervaller. Det er ikke de to intervaller. Ikke? Altså, der er mange måder at gøre det her på, kan I nok se, ikke? Fordi at det er så detaljerede data, vi har. Ikke? Men lad os sige, at det her er den gruppe, vi vil se på. Ikke? Mænd fra... Og nu siger vi mænd. Mænd i alderen 15 til 25, eller er det til 24? Altså 24 år. Ja. Og så kan vi sammenligne mænd
vil sammenligne mænd og evolutivt spektrum mænd, men vi vil sammenligne de to grupper, og så med, hvad kan jeg få, hvad kan jeg sigtet med i, ikke også? Eller straffen for. Der skal vi så hen og finde ud af, hvad det er for en overtrædelse, vi vil se på, ikke? Så kan vi ikke? Så vi vil have to kategorier. Det ene, det er, altså vi har besluttet for, at det er mænd i den her alder, ikke? Og den ene kategori, det er så danskere og så indvandrere. Og den anden kategori, det er så, det må så være straffet og ikke straffet inden for den forbrydelse, vi nu vælger. Og der kan vi jo så, fordi det nok ikke er det, I vælger, så kan vi jo tage ejendomsforbrydelser. Okay? Der skal vi lige hen og se, hvorhen. Det er J og K. Hvor ligger vores interval? Det ligger desværre sådan, så vi ikke kan gøre det. Vi er nødt til at sige på 15 til 29 år. Det er med de her data, ikke? Og så siger vi så det er 7 og 8. Og det kan vi godt sige. Det vil sige de to intervaller her. Og så ser vi på, i det her tilfælde, der vælger vi at se på ejendomsforbrydelser, ikke? Ja. Var det straffet eller skægtet? Det her, de er jeg ved faktisk ikke, man kan se ud af den her tilbage, hvor det ikke mig, der har hentet data, om de er straffet eller ej. Jeg synes bare, at der var begge de andre, der var skægtet, men det kunne se mig ikke. Ja, men det ved jeg faktisk, jeg forstår ikke. Skal man så bare skrive, hvad man går ud fra der? Nej, men vi skal jo selv have hentet data, det kan du bare tage et eksempel. Det må vel være, ja, der står strafferetlig afgørelse af, at det må være alle dem, der er lagt sammen, der giver det tal derovre. Ja, så og de så er må man straffet gå ud fra, at de er dømt. Straffet alle sammen, ja. Danskere og indvandrere, og så straffet, ikke straffet, ikke? Og nu skal vi så bare tælle op og få fyldt de her firkanter ud. Når vi har fyldt de her 4 tal ud, så får vi en spejl til at finde os en p-værdi, ikke? Fordi så har vi vores observerede matrix, og så ved I godt, at det er rent barnemad at få en spejl til at spytte en p-værdi ud, ikke? Så nu skal vi have fundet ud af, hvordan får vi fyldt de her, tal ud. Og det kan vi starte med at sige, at mænd, der er straffet for ejendomsforbrydelser, det er de der 2 kolonner. Det vil altså sige, at det er den der fuldstændig der, ikke? Det her er altså bare et tænkt eksempel, men hvor I skal gøre det noget lignende, men med de tal, I nu finder, og for den forbrydelse, I vælger at se på. Og indvandrere, der kan vi gå her og se samme ejendomsforbrydelser, det er den der, ikke? Og så skal I jo ikke huske det her med, at for at man kan lave en key-test, det er ligegyldigt om det er uafhængighedstest eller goodness og fit, så skal der, det tal, der står herinde, skal være 5 eller derovre. Det er det jo også alt rigeligt her, men ellers kan man faktisk ikke lave de her test. Hvad ser du igen? Det tal, der står inde i kolonnerne, alle de tal, man har med at gøre, alle tallene skal være over 5. Så hvis man har for få observationer, så kan man faktisk ikke lave en key-test. Så hvis der er noget, der er meget usandsynligt, så skal man have en endnu større datasæt for at behandle det med key-test. Ikke straffet, så skal vi jo tilbage til den generelle befolkning, det generelle befolkningstal, og så trække det straffet fra. Ikke? Kan I se det? Så der er et billedarbejde her, men dybest set er det jo ikke så vanskeligt. Men man skal bare holde tungen lige i munden. Og så siger vi så, jamen, mændene, det var den her, det er de 3 tal, minus det tal, som vi har derovre. Jeg gider næsten ikke skrive, men jeg gør det alligevel. 16. 16, 60, 87. Tak.